Hej, jeg hedder Pernille Henriksen og er chefkonsulent på Ledelsesakademiet, og det jeg godt vil fortælle dig om her, det er AU-valgfaget coaching i organisationer. Det er et af de valgfag, du kan tage, når du er på en akademiuddannelse, eller du kan også bare vælge at tage det som et enkelt fag. Så hvad er det, du skal få ud af at studere på coaching i organisationer? Jamen, det vi vil beskæftige os med på det her fag, det er ligesom, jamen, hvad er coaching egentlig for noget? Altså, hvad er det for en samtaleform, man får her, og hvad kan det, og hvad kan det ikke? Det du kan forvente dig af de her gange, som du kommer her, det er, at du vil få nogle begyndende færdigheder som coach. Det vil sige, at den er ikke en coach-certificering, og det er ikke sådan, at du kan komme ud efter det her forløb og så sige, bingo bango, nu er jeg færdig som coach. Men du vil have nogle begyndende færdigheder, så du ved, hvad coaching-samtaler er, du ved, at du kan bruge det, og hvad du kan bruge det til. Vi vil komme ind på nogle forskellige coachingformer og tilgange, herunder blandt andet sådan noget som grow-modeller og phase-modeller. Du kan komme til at snakke om gruppeudviklingssamtaler og prøve at lave nogle af dem. Og vi vil også komme ind og kigge på sådan noget som appreciative inquiry, altså den anerkendende tilgang. Men ellers så vil det være meget den systemiske tilgang, vi bruger, og så vil du få lov at smage på en hel masse andre ting også. Men det vi også kommer til at koble det op på, det er jo så selvfølgelig med det her med, jamen, hvis jeg vælger at bruge coaching, hvad er det så egentlig, at det stiller af krav i forhold til min organisation, i forhold til den ledelse, der skal udøve det måske, og også i forhold til de medarbejdere, som både måske skal gøre det, men som også skal udsættes for det. I forhold til det praktiske, altså hvad er det egentlig, du kan forvente dig i forhold til noget af det her, jamen det er, hvis du tager det på dagsforløb, som typisk er mellem 9 og 4, jamen så er det 8 gange, eller hvis du tager det om aftenen, så er det 15 aftener, typisk mellem halv 6 og 9. Igen, ligesom så mange af de andre fag her, så vil det være en veksel mellem teori og praksis, altså du skal sætte dig selv i spil. Og især i forhold til coaching, så skal du sætte dig selv rigtig meget i spil i forhold til det her med, som jeg vil kaste dig ud i nogle af de her samtaler, både hvor du selv bliver coachet, men også hvor du coacher en hel masse andre. Så det bliver vigtigt for dig, hvis du virkelig skal have noget ud af det her fag her. Eksamensformen, det er en mundtlig eksamen, som tager udgangspunkt i et kort projekt, hvor du beskriver en coaching-situation. Hvad tænkte du før, hvad tænkte du mens du lavede coaching, og hvad tænkte du efter. Og det er sådan set egentlig det, du går til eksamen med. Så det håber jeg har gjort dig lidt mere sulten i forhold til, hvad er det her fag for noget, og det har jeg lyst til at tage. Og så håber jeg, at vi ses. Men skulle du have yderligere spørgsmål, eller har du lyst til at høre om nogle af de andre fag, så enten se nogle af de her film, eller også så kontakt os på den her mailadresse eller på det her telefonnummer. Hej.